Jeg hedder Sofia, og jeg er sanger. Og jeg hedder Lukas, og jeg spiller bas og synthesizer. Og vi er begge to elektroniske musikere på Den Rytmiske Højskole. Jeg kom egentlig herop for ligesom at udvikle mine sådan vokale kompetencer, men så, det ved jeg ikke, så blev jeg ligesom helt forelsket i den der idé om selv at producere. Jeg arbejder både med elektronisk musik i mit sammenspilsband, hvor vi bruger meget det der elektroniske univers. Det er ligesom vores primære fokus. Where the greatest birds are, that's where I'm gonna go. For mig, der handler det meget omkring ligesom at udforske alle de muligheder, der eksisterer i den elektroniske musik. Jeg var helt nybegynder til Ableton, da jeg kom, men jeg synes, det er fedt, man kan benytte sig af det program nu. Det er også derfor, jeg valgte det. Og jeg har arbejdet med det i, tror jeg, i hvert fald 3 år nu. Og jeg har lært sindssygt meget af også at være på holdet. Jeg synes, det er helt vildt fedt det her med, at der på DRH er plads til alle, uanset hvilken erfaring man har og hvilken ambition man har. Der er virkelig rum til alle personligheder, og det synes jeg bare, det er virkelig fedt.